Det her det er kvadrat. Og det antager vi bare der. Ja. Nu. Vi skal vise, hvordan man kan regne arealet af den store firkant ved hjælp af trekanterne. Er det ikke rigtigt, Sebastian? Touché. Og den første måde, vi gerne vil gøre det på, det er, at vi siger, altså bare sidelængden gange sammen, og den sidelængde, den er A, B, så vi siger A plus B gange A plus B. Det var være lille arealet. Og så vil vi vise, hvordan man kan regne på den anden måde, det kan vi ved at sige det der skriver vi lige om til og sætter vi dem så i forhold til hinanden. Tak for det. Nå ja. Det der Vi skal lige trykke pensel igen. Nå ja, men det der skriver vi også lige om hurtigt. Vi kommer i hvert fald til at få noget, der hedder... Ja, jeg kan godt skrive det der også. Så lige... Og så siger vi... Her der går 2 A, B ud ved hinanden, og så får vi A plus B C